Thorsten, hvad er nøglen til sejr mod Ribe Esbjerg? Jamen, der er to ting. Dels skal vi dem op mod for Lukas Karlsson. Klart hjernen på Ribe Esbjergs hold, ham der virkelig drev gæk med os. Også sidste gang spiller sine medspillere utrolig gode. Alt muligt finurlige indspil, selv farlige på skud og krydsspil osv. Så han er nøglen, ham skal vi få bremset. Samtidig har de et specielt forsvar, meget offensivt 6-0-forsvar med Kasper Nielsen og Søren Tau i midten, og dem skal vi kunne løbe forbi i Ribe, da vi spillede der og tabte stort. Jamen, der løb vi altid bare ind i dem og blev taklet, og vores spil blev afbrudt. Vi skal holde afstand og få dem til at bevæge sig, tror jeg også, vi har en rigtig, rigtig god chance for at vinde kamp. Er den tidligere GOG-spiller Kasper Nielsen Ribe Esbjergs hemmelige våben? Nej, det vil jeg ikke sige. Han er jo selvfølgelig hentet ind som gardering nu, fordi de har mange skader og meget forsvarsproblemer, men det så vi også sidst. Han kan sagtens være med stadigvæk og har en utrolig god fysik. Så det er en styrke for dem, at de kan spare en af angrebsspillerne i forsvar. Men det skal vi også udnytte selvfølgelig alligevel, og specielt udnytte det her med, at de skal skifte ud forsvarsangreb. Og det plejer at være en fordel for os. Det var det ikke lige sidst, men det håber jeg, det bliver her onsdag. Og hvad glæder du dig til mest ved hjemmebanekamp? Jamen, dels først og fremmest revanche, fordi den præstation, vi lavede derovre, var ikke acceptabel for nogen af os. Så vi glæder os rigtig meget til at revanchere os. Punkt 2, forhåbentlig en fyldt Sovjet Arena igen. Det er altid en fornøjelse at spille herinde. Nu er vi tophold, og vi er et fast tophold. Nu skal vi også komme godt i mål her med de sidste to kampe inden jul og inden vinterpausen. Så det er de to primære ting. Og så er vi bare glade for at spille lige for tiden, fordi det går godt, og det er jo bare fedt. Mange tak. Selv tak.